Nej. Okay. Altså, der er penge at tjene, og så kan man købe billig sukker. Og nu efter, så hovedparten af det, som der er i Coca-Cola, det er sukker. Så gælder det jo om at producere det billigt jo. Og det vil sige, at altså Coca-Cola er et meget stort selskab i langt de fleste afrikanske lande. Afrika er et stort kontinent, ikke? Ja. Med mange 100 millioner mennesker. Så det kommer nok an på, hvad det er for et land, og hvad det er for mennesker, man snakker om. Så fattige mennesker har ikke råd til at købe cola, det er alt for dyrt. Ja. Men der er jo lande i Afrika, hvor der er en stor middelklasse, ikke? En stor gruppe mennesker, som har en eller anden form for indkomst. Mm. Og de drikker jo både øl og cola. Hvad så skal det ikke være ret meget cola i hvert fald, fordi hvis man lever for under $1 om dagen, så kan man ikke købe en cola. Nej. Så det er jo forskelligt fra land til land, men priserne på cola i Afrika er nogenlunde halvt af, hvad det er i Danmark. Så det vil sige, hvis man betaler 15-16 kroner for en halv liter cola i Danmark, så betaler man 8 kroner for den i Afrika. Men det er også forskelligt fra land til land, altså hvor dyrt det er. Ja. Mange af de her reklamer, man ser for Coca-Cola, det er virkelig en sponsorater. Jeg har for eksempel været et ungdomsfængsel i Sydafrika, hvor at alle de forskellige, altså køkkenet, det var et Coca-Cola-skilt, og så stod der kitchen nede under, og der var en gymnastiksal, så stod der Coca-Cola, så stod der, gymnastiksal nede under, ikke? Ja. Og det vil sige, at fængslet havde fået gratis skilte, men så stod der selvfølgelig Coca-Cola på alle skiltene. Mm. Man kunne nu ikke få noget cola i det fængsel, men altså, det er så meget, også når man ser det i skoler og sådan noget ting. Ja. Så er det sponsorater. Der er også nogle skoler i Danmark, som har Coca-Cola-automater og sådan nogle ting, ikke? Og der er også nogle skoler, som har eksperimenteret med at sætte reklameskilte op i skolen. Ja. Så, så det er en måde for skoler og butikker og alt muligt andet at få nogle penge på ved at sætte reklameskilte op for Coca-Cola. Altså virker reklame jo. Der får jo til at købe en cola jo. Ja. Så jo mere reklame man kan få ud, jo flere cola får man solgt.